and I'm surfing. Hej så folkens, og velkommen til Pones YouTube-kanal. Ja, fortsætter på den her Minecraft single let's play. Noget til afsnit 5. Jeg skal lige ud af fat i noget træ. Jeg er i gang med at lave kælderen, og jeg skal sådan set bare lige have lavet væggene. Så den sådan set ved at være færdig. Sådan selve udsynet, eller sådan hvad man skal kalde det, hvad man nu skal kalde det. Alle væggene og gulvet og alt det der. Jeg har forladet gulvet dernede. Så ja, jeg kan ikke lide, jeg kan høre zombier. Noget træ det her. Men ja. Ellers så sker der ikke ret meget. Nej. Nu tror jeg så, at jeg har nok træ til at jeg kan få lavet. Ja, okay. Helvedes masse træ jeg fik ud af det. Så jeg skal bare lige have. Sådan der. Og det bliver simpelthen et soverum. Det ser godt ud. Jeg har nogle senge. Hvordan vil jeg have lavet dem? Jeg vil lave køjer, tror jeg. Sådan gider jeg ikke at gøre det. Jeg tror bare, at måske jeg bare sætter dem på net. De skal bare ikke stå fyldt op ovenpå. To, jo. Godt så. Det var sådan noget af det. Så skal jeg så lave noget herinde. Jeg fandt lige noget jern, der jeg var nede og for at lave ja, kælderen. Det der træ, det er altså bare fucker stort. Det er helt sindssygt. Jeg har givet nogle saplings, så det er også noget træ, jeg ikke havde fået fat i. Og ja, det her hul, det skal jeg have dækket til. To sekunder. Okay, så er vi tilbage. Jeg skulle lige, min mor skrev lige til mig, og det skal jeg lige svare på, og sådan. Så kom jeg også til at dække hullet til, uden at jeg startede med at filme igen ved et uheld, så det var ikke så smart. Og som I nok kan høre, så er jeg også blevet forkølet. Det er fandme nederen.
hader at være forkølet. Okay, jeg gider ikke tage at fælde hele det der træ, fordi jeg kan overhovedet ikke nå hele vejen derop. Spis jeg også et æble. Lalalala. Lo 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 lo. Ja, min mega awesome sugarcane farm her. Jamen, der er ikke mange der slår. Så. Nu er den vist også svært at være stor nok. Ja. Ja, det er vist en fin størrelse til en sugarcane farm. Jeg tror også, at prøv at se et år som hus. Jeg skal bare have indrettet det ordentligt. Men det tror jeg ikke, at jeg vil gøre, mens jeg filmer, fordi at, så er det, jeg bare fucker det op. Så bliver det træls at kigge på og sådan noget. Jeg vil lige have alt i min chest, fordi at jeg skal lige se. Så kan jeg nemlig overskue, jeg skal have min økser, jeg skal have mit svær, jeg skal have min pickaxe, den skal jeg også have, den skal jeg også have. Dem skal jeg også have. Så skal jeg lige sætte fint ind igen. Så. Den der. Så skal jeg sætte nogle saplings, så jeg fatter nogle flere sheets, så skal jeg lige have... Nå. Nå ja, 12 stiks. Okay. Ej, jeg er sulten. Nå, jeg vil gå ned og mine lidt. Den her super awesome mega mine. Okay, jeg skal lige have gjort sådan, at jeg ikke bare går hovedet i hver gang. Jeg hader sådan nogle... Åh, skal der også bare ligge det hele? Pause. Så træls at grave ved sandet, fordi at de kommer bare i vejen. Og også det der awesome ved tækket, det er at når du miner, så går der bare ikke lang tid før du finder noget. Du finder noget næsten lige, du finder noget næsten hele tiden. Dum, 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 dum. Gravel. Nå, kul, det giver XP. Det kan jeg altid bruge sådan, så kan jeg få en chart til nogle ting på et tidspunkt. Når jeg finder nogle diamonds også. Så skal jeg have en chart sådan noget diamond gear eller sådan noget. Ja, ja, det bliver vældig, og det vældig også.
Ah, det er kedeligt af mig. Det må jeg gøre på et andet tidspunkt. Men tiden er gået, så tak fordi I så med. Ja, vi ses.